Det der klip er leveret af Anders Christiansen. Det der klip er sponsoreret af Danske Spil. Nord. Ja. Jeg ved ikke helt, hvad rum man skal bruge, men fortæl lige målet. Noget af en kasse, må man sige. Ja. Altså, jeg glæder mig selv til at komme til at se den. Det er en bold, jeg får ned i bagrummet af Mario. En lille chipbold, ikke? Og den ligger lidt bag ved mig, og så... Ja. Ja, egentlig så burde man tage sådan en bold ned. Måske prøve at finde en medspiller eller noget, men jeg tager chancen i situationen. Og det var meget dejligt, kan man sige, at jeg kunne bidrage med et mål på det tidspunkt. Det var vigtigt, og det var et fint lidt af slagsen. Når du at tænke, at nu spiller Mario den frem, og så hopper jeg sgu lige op og forlægger til den? Nej, man tænker ikke så meget. Altså, det er mere eller mindre instinkt, når den kommer der. Og jeg tænker jo bare på, hvad kan man sige, situationen og score. Og hvordan gør jeg det? Og så hopper jeg op og sakser til den, og så er det selvfølgelig ikke sådan en, man laver hver dag, vel? Og det er jo heller ikke noget, jeg træner i. Men det var fedt, og jeg var super glad for det. Også på holdets vegne. Jeg synes, vi fortjente minimum det ene point. Jeg bliver lige hængende med det der mål der. Nu, du siger, du ikke selv har set det. Det er jo måske meget logisk, eftersom du er med ryggen til. Men tror du, det er det bedste mål, du nogensinde har lavet? Det tror jeg. Ja, det siger du jo. Men det kan da godt være. Jeg har ikke lavet så mange saksespørgsmål før. Og det der var jo fedt, fordi det var i, hvad kan man sige, at jeg ikke havde berøring eller noget på den inden. Det var bare sådan i situationen, at det bare skete, ikke? Og jeg får et super træf på den, jo, kan man sige. Så ja, det var selvfølgelig dejligt. Og nu skal jeg selvfølgelig selv se den, men ja, det var klart, det var et af de bedre. Kampen som helhed, vi er bagud 2 gange, men kommer tilbage, det er vel meget god stil. Ja, det er god moral. Det er selvfølgelig irriterende, at vi skal bagud, men det er godt at se, at vi er ligeglade med det. Vi kører videre, vi skaber chancer, og får også scoret 2 mål i dag. Ikke? Så vi ville rigtig gerne have haft sejren, men omvendt, når vi er bagud 2-1, til der mangler 10 minutter, så må vi sige, at 1 point er ok lige i den her situation. Men hvor føler du, det her placerer sådan i forhold til, at vi måske de første 3 Superliga-kampe ikke har fået spillet til at køre, men med spillere og godkendt i dag? Ja, men det gør vi da. Altså, vi er på rette vej. De nye spillere, vi har, man kan sige, fået ind på holdet, er ved at finde fodfeste, ved at finde deres positioner. Og det er de ting, der gør os bedre. Og jo flere kampe vi får sammen, jo bedre bliver vi. Jo sværere bliver vi at spille mod. Så jeg er ikke i tvivl om, at det her det er et skridt i den rigtige retning igen.